without your legs. So, can you get the other one like out of balance? Når vi sidder her i den her park i 2 timer, det er ikke lavet andet end bare sidde og røre ved hinandens hoveder. Højskole. Højskole, pis. Kæft. Aldrig noget hardcore træning. Så bare der og piller vi hinanden, altså. Jamen, det er så højskole. Jeg er så træt af det. Grundtvig min bare røv.